Hej så folkens. Som I kan se lige nu, eller jeg ved ikke hvor meget I kan se, I står på min hylde, så jeg håber der er okay lyd. Men jeg skal fotoshoot i morgen, så jeg forbereder mig allerede her om aftenen. Og lige et hurtigt input igen. Som sagt, så har jeg lige prøvet det der hårmask ting i mit hår, og nu har jeg prøvet ansigtsmask på, men inden jeg gør det, så renser jeg min hud med den her, og den grønne man kan få. Eller købe, selvfølgelig. Det her det sviger rigtig meget, men jeg har virkelig meget akne i ansigtet, så derfor så prøver jeg lige at se, om det her det lige kan få det lidt til at... Jeg har lige pakket alt det tøj, jeg sådan cirka tænker, jeg skal have taget billede i. Og nu vil jeg gå i seng og sove. Jeg blev hentet ved en 13-tiden, så jeg har god tid til lige for mig at gøre mig klar. Som I kan se, min hud er virkelig forfærdelig. Men det er jo bare sådan, jeg sidder. Og dyrk lige, hvor meget jeg har pakket. Jeg vender lige kameraet. Yes, den der røde taske der. Så ja, det er alt det, jeg har pakket, og det er ikke engang sikkert, at jeg kommer til at bruge det hele. Det var bare fordi, at jeg tænkte, hvorfor ikke? Og det værste er, at det tøj, jeg rent faktisk gerne vil bruge, det er til vask lige nu, fordi at det var sådan et impuls photoshoot, som bare kom sådan hurtigt. Så ja, vi ses i morgen, og jeg kommer ikke til at filme under photoshootene, men til ligesom at jeg lægger min make-up og gør mig klar og sådan noget. Så følg med. Jeg har lige været i bad og skyllet det ud, og mit hår det er blevet så lækkert. Så det kan selvfølgelig godt anbefales. Man skal selvfølgelig selv vil sove med hårmaske eller hårkur i håret, men det er da i hvert fald ikke sidste gang, jeg gør det. Hej så folkens. Nu vil jeg begynde at lægge min make-up. Jeg har sat jer op i, vinduet. Nej, miss. Så der er måske lidt meget støj. Når der kører biler og sådan noget. Men det første jeg starter med, jeg vil pleje at bruge den her creme her, men jeg tænker, jeg går ind med den her creme her. Jeg viser jer den lige. Det bliver der vist. Ja, bruger den her creme. Jeg ved godt, det er en natcreme, men altså, ja, nu gider mit hår, så det ikke kan sidde ordentligt. Men, ja, katten vil meget gerne med herop. Og det skal den ikke. Meget tyk, så derfor rigtig mange urenheder. Og der skulle være... Vi se, inden jeg siger... ja, der skulle være... FP15 er der i den her. Og jeg skal være udenfor i dag. Så derfor så lægger jeg den lidt hurtigt. Jeg skal ikke have for meget af den her på, fordi som sagt er den meget tyk. Og det er faktisk ret dejligt, at jeg kan sidde her i dag og lægge min make-up. Fordi at solen ikke kommer sådan så meget i mit hoved. Og som sagt, så bliver jeg også først hentet der ved en 1-tiden, og jeg gør mig egentlig bare klar, fordi hvis make-up'en sådan, bliver dårlig, jamen så kan jeg jo fjerne det igen. Som I kan se lige nu, så er jeg virkelig mega meget, jeg fandt også lige min beauty blender, mega meget, hvid i ansigtet, som det, altså jeg er meget lys i mit ansigt. Men det retter jeg selvfølgelig. Jeg har lidt spejl her, bare lige hvis jeg kigger ned. Og igen, så er det ret svært for mig at lægge den her makeup her, fordi jo, jeg går med makeup til hverdag, men når jeg har så mange urenheder, som jeg har, så er det altså lidt svært. Så går jeg ind med den her setting spray, og det gør jeg inden jeg ligesom lægger puder og alt muligt. Og jeg ved ikke, om det er den rigtige rækkefølge, men det føler jeg bare virkelig godt for mig. Hvis I har en god setting spray, som I føler, jeg skal bruge til billige penge, selvfølgelig så ved jeg godt, at det man køber, altså for billige penge, det er jo selvfølgelig det, der holder. Altså, man køber, altså prisen på de produkter, er jo hvad det er. Så bruger jeg den her, igen, Fit Me puder her, og der ligger jeg egentlig bare over det hele. Og så er der også sikkert nogen, der tænker, jamen skulle du ikke også have concealer på? Og jo, det skal jeg. Men jeg vil godt lige have sat det hele, inden jeg ligesom begynder at
lægge concealer og alt muligt, fordi at jeg bruger ikke bare én, men jeg bruger nogle forskellige concealer, som er ret gode. Og igen, de er også bare for normal, altså, ja. Jeg tror faktisk nærmest alt min makeup er for normal. Jeg har dog en fra MAC, mener jeg den hedder. En lille, hvad det hedder, en highlighter tror jeg det hedder. Og igen, så er vi ikke ens mennesker, så derfor lægger jeg min makeup, som jeg nu foretrækker. Og så kan I jo lægge jeres makeup, som I foretrækker. Som sagt skal jeg få fotoshoot her klokken 1 bliver jeg hentet, og så skal vi ud og tage billeder, så derfor så skal jeg lige være ordentligt klar med det hele. Mis, du skal ikke op. Stop. Så derfor så skal det hele ligesom spille. Ja. Og derfor så bliver der lagt lidt mere makeup ind. Måske højst nødvendigt, fordi jeg gider ikke at skinne. Altså, selvfølgelig er det godt vejr, så behøver jeg egentlig ikke at lægge for meget makeup, fordi så kan man se det på selve billederne. Men på den anden side, så vil jeg godt bare have det lagt, sådan så at mine bumser sådan nogenlunde er gemt, hvis det giver mening. Så jeg vender lige tilbage, når jeg har ordnet hele mit face. Jeg er jo selvfølgelig ikke 100% færdig med mit ansigt, men man kan tydeligt se mine bumser stadigvæk, og det er voldelig irriterende, men der er ikke så meget godt ved det. Jo, den her, så jeg kan få den op, uden at jeg ikke ødelægger den. Den her, den er fra MAC. Det er jo egentlig bare sådan en glitter, som jeg også skal bruge. Og så er jeg blevet spurgt flere gange, hvad det egentlig er, jeg bruger til min øjenbryn. Den her, den er ret gammel, eller ja, jeg bruger den her. Kan man overhovedet se den? Jeg skriver lige på skærmen, hvad den hedder. Den bruger jeg til min bryn. Og så bruger jeg også den her. De to ting sammen fungerer egentlig fint nok til mig. Ja. Og så skal jeg selvfølgelig også lige... Ja, sorry, jeg lidt larmer. Så jeg se, man kan finde lidt der. Det er lige med at finde rundt i sine ting og sådan noget, fordi... Ja. 2 sekunder, jeg skal lige hurtigt hente en børste. Sådan der, så fik jeg lige hentet mine børster. Selvfølgelig kan man godt mærke, at de her børster, de er virkelig billige, fordi de fælder i helveste. Men jeg går ind med den her. Det er faktisk længe siden, jeg brugte den. Ja. Jeg får ret meget hår i hovedet her på tiden, fordi at der ligesom er en kat hos mig. Og der er ligesom kathår over det hele. Sådan det jo. Katten er i baggrunden, fordi at den er lidt muggen over, at den ikke må komme op i sit vindue. Og det forstår jeg egentlig også godt, men sådan er det. Jeg bruger egentlig bare den her. Jeg ved ikke, om man kan se den. Men jeg føler bare, at når jeg skal på fotoshoot, så skal der ske lidt mere. Og igen, jeg lægger makeup, som jeg vil. Andre lægger makeup, som de gerne vil. Og det er helt i orden. Altså, nej, men jeg skal nå. Så jeg lægger egentlig bare makeupen, som jeg føler skal lægger lidt på næsen. Og så nogle gange lægger jeg også i panden. Det gør jeg ikke i dag, fordi det er så godt vejr udenfor, så ja. Så man lige kan, du ved, glemme det lidt. Og min næse, den er virkelig fucked up. Men det jeg egentlig gør for ligesom at se lidt mere ud, det er at bruge den her sådan de steder jeg føler for. Så der går jeg ind i panden. Jeg plejer egentlig at lave nogle store bevægelser, eller hvad det hedder, men det gør jeg altså ikke i dag. Fordi selvfølgelig skal det photoshoot, og selvfølgelig skal det være ordentligt, men jeg vil også godt have, at det ser godt ud. Så ja. Men jeg vender lige tilbage, når jeg har lagt alt mit makeup, og så kan I se resultatet. Så har jeg lagt min makeup til fotoshootet, og det ser måske lidt badass ud, eller hvad man siger.
Og jeg ved godt, man stadig godt kan se mine bumser, men jeg kan ikke få dem til at forsvinde. Og det er jo bare sådan, jeg ser ud, og det er jo fair nok. Nu skal jeg så i gang med at fyndtørre mit hår, for det er stadig lidt fugtigt. Så det vil jeg gøre, og så vil jeg vende tilbage, når jeg har mit outfit, og jeg er 100% tip-top klar, eller hvad det hedder. Så har jeg lige taget mit tøj på. Det ser ikke så pænt ud, at der er på indenunder, men altså sådan er det. Og så har jeg taget nogle jeans på, med sådan nogle knapper på. Og jeg har selvfølgelig lagt make op og sat hår. Det skal det ræse ud en gang til. Men så er jeg egentlig klar. Så det var min video til at gøre dig klar til fotoshoot med mig. Like, kommentar, abonner, og vi ses i næste video. Hej!